fandme på tide. Ja, jeg er jo altså bare gået i gang, ikke? Det kan jo ikke være meningen, at en anden en skal sidde her og kugelure og vente på, at hertugen eventuelt vil indfinde sig. Ja, hvis du overhovedet gider at komme. Nå, nu snakker vi ikke mere om det. Der står en børnemenu til dig. Bare se. Den er måske lidt halvkort. Og du kunne jo også bare være kommet til tiden, ikke sant? Klokken 6, når almindelige mennesker spiser. Klokken er jo kun 5:05, farmor. En aftale er sgu en aftale. Der er sgu da også en appelsinland. Ja, det er jo kun pinse én gang om året. Skal du nu sidde og læse, mens du spiser? Altså, det der, det fejler ikke spor. Det er en dejlig fisk. Skal jeg skære den i bider for dig? Altså, du har altid været en værre kredsen, Pind. Ja, jeg gad vide, om du overhovedet får noget ordentligt at spise derhjemme hos din mor. Hun har sgu aldrig kunne lave mad. Og så er det jo efterhånden ikke andet end salater. Hvor herre bevarer mig. Det skal være så sundt alt sammen til noget åndssvagt sludder. Ja, din onkel Werner. Han var gartner. Han døde som 50-årig. Ja, og kaniner, de bliver fandme heller ikke ret gamle. Sig mig, er det stadigvæk din mor, der klipper dig? Nej, det er min kone. Ja, det kunne ellers ligne sådan noget, som hun laver. Ja, jeg er jo faktisk nået til desserten. Kunne vi få noget budding her? Skal du også have budding? Ja, to gange budding. Hallo? Hun må ikke råbe. Ikke vel? Farmor, der er også andre mennesker i restauranten, ikke? Ja, hvad så? Jeg skulle da ikke tænke mig at købe budding til alle de mennesker. Hun er jo pensionist, Børg, og vi skal hjem til Holger. Går det ellers godt i skolen? Nej, det er sandt. Nu er du ved fjernsynet. Herregud, der kan du se, hvordan det går, når man ikke passer sin skole. Er du så i gang med nogle spændende projekter for tiden? Ja, vi... Ja, er det sådan, det hedder nu til deres projekter? Hvor herre bevares, det skal jo være så fise fornemt alt sammen. Projekter, ja, jeg kan jo godt høre, det lyder mere interessant, end at gå på arbejde. Ærligt talt, tror du, det fjernsyn er noget for dig, hva? Skulle du ikke heller have fundet noget med lidt mere fremtid i, hva? Sig mig, hvor bliver den budding af? Hallo? Farmor, de har slet ikke budding på kortet. Kortet? Altså, alt deres franske pis. En hver idiot kan sgu da røre en budding sammen. Spis nu, lille skat. Vi kan jo ikke sidde her hele natten, vel? Jeg har et lille stykke chokolade til dig, når du har spist op. Ja, det skal du altså ikke sige til din mor, så æder hun det bare selv. Altså, jeg synes for øvrigt, det er noget mærkeligt, at du aldrig besøger mig mere. Ja. Jeg ved det godt, du var der i søndags. Men synes du oprigtigt talt, at det er for meget for langt? Men bevares, hvis det er så uoverkommeligt for dig, så skal du ikke spille din tanke. Jeg er da ligeglad. Jeg lever glimrende uden, og du er for øvrigt ligeglad, om jeg er død eller levende. Det kan jeg forsikre dig, lille skat. Det ved jeg alt om. Det rarer dig en pappa. Nå, så snakker vi ikke mere om det. Jeg bærer ikke en af. Det har jeg sgu ikke tid til i min alder. Jeg synes altså bare, det er en besynderlig opførsel. Gud, fri mig vel for en mundering, du render rundt i. Kunne du ikke have fundet noget, der var en lille smule mere diskret? Har I set ham? Det er mit barnebarn. Han er på fjernsynet. Hvorfor fortæller du aldrig noget om, hvad det er, du går og laver derhenne? Du hører ikke efter. Nå, det er måske en hemmelighed. Jeg kan for øvrigt godt fortælle dig, at jeg er dødtræt af det fjernsyn. Dollars og dollars og hvad det nu hedder alt sammen. Ja, det kan godt være, at du synes, det er interessant. Men jeg synes altså, det er åndssvagt. Penge, penge, penge. Og så ligner de fandme plastikmannekener hele bundet. Men det er fuldstændig ligesom din far. Hvor herre bevar mig. Men han sidder også derhjemme hver aften og glor på det lort. Og bliver dummere og dummere. Du skulle hellere gå der en tur i frisk luft. Eller læse en god bog. Det er jo ikke mig, der har lavet det, far. Det er jo trods alt din arbejdsplads. Det er meget, meget vigtigt, at man kan lide sit arbejde, ligegyldigt hvor tåbeligt det er. Og jeg kan jo være ligeglad. Jeg kan jo bare slukke. Ja, farmor. Men jeg synes altså, det er lidt mærkeligt, at du aldrig kan passe de spisetider. Sådan var din farfar også. Det blev senere og senere. Til sidst var den et kvarter over 6, inden vi kom til bords. Det kan man jo altså ikke leve med. Det gjorde han jo heller ikke, når fred være med ham.
Jeg kan altså ting, jeg kan pludselig huske. Jeg erindrer i gamle dage. Ja, der kom vi her også, det gjorde vi. Der var tjenerne ikke så sure. Hvor længe skal vi i grunden sidde her og blomstre? Det er sgu godt gjort. Jenna, vil de være venlige at skaffe en liter mælk og et piskeris? For nu går jeg fandme ud og laver den budding selv. Det kan jeg love dig for. I og herre bevar mig vel. Det er det samme hver eneste år.